Hej. Vi kender ikke hinanden som sådan. Vi er begge beboere på denne planet, og bor sådan set side om side. Jeg har brug for dig. Jeg har brug for din vilje, din tro på, at du er speciel, din tro på, at du kan gøre en forskel. Forestil dig, at du kunne påvirke jorden. Hvad vil du så gøre for jorden i bare 30 sekunder? Jeg ville skabe fred. Jeg ville søge min indre ro, og på den måde påvirke hele jorden, og der vil blive fred i bare 30 sekunder. Forestil dig, at det du forestillede dig var virkeligt. Jeg har brug for din hjælp til at skabe fred i verden. Vi skaber en enkelt app og en hjemmeside. Det er enkelt. Du trykker på appen, lukker dine øjne, besøger dit hjerte og finder din ro. Er din ro. 130 sekunder senere, eller hvad du nu vælger at give, at der selv er ro i dag, åbner du dine øjne og trykker på appen igen. Dine 130 sekunder tælles sammen til verdensfreden på hjemmesiden. Åbn dit hjerte og vær med til at finde din ro. Støt din ro og verdensfreden. Hjælp os, så vi kan udvikle appen og hjemmesiden. Heartvisit.com